Once more. Der er mere sol. Det er varmt fast på, ikke også? William? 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 Hallo? Hallo? Det er varmt. Lidt varmt. Put a little bit closer to. Det er godt. Det er basko. Ikke varmt mere. Du kan spise. Godt. Det er ikke varm. Ikke varm, ikke varm. Prøv først. Du kan prøve dem. Du kan prøve, det er ikke varm. Prøv først. It's not hot. Godt.